I dag optager vi i et studie midt i kunsten og i galleriet hos Firuze Bazrafkan. Er det korrekt udtalt? Præcis, Bazrafkan. Bazrafkan. Du er kunstner og aktivist, og du er en af de stemmer, der bruger billedet og kunsten til, og symboler også, til at sige ting om Iran, som mange politikere ikke tør at gøre. Og det er jo først og fremmest ret stærkt, og du har været i gang i en del år, som jeg husker det i hvert fald. Ja, jeg blev færdiguddannet i år 2008. Det er mange år siden. Ja, det er nogle år siden. Ja, det må man sige. Det er jo fedt. Og vi skal ikke kun tale om kunst. Vi skal tale om Iran. Vi skal tale om Shah. Vi skal tale om Reza Pahlavi. Og om hvorfor frihed ikke kan leveres af religion. Og så vil jeg starte med at spørge dig, Firuze, hvis du skal præsentere dig selv over for en dansker, der aldrig har hørt om dig før. Hvorfor står vi så her? Hvem er Firuze, og hvad vil du starte med at informere dem? For det første, så vil jeg, når de spørger mig jo, hvad jeg hedder, så siger jeg mit navn, og jeg ved, hvad det er, de vil stille mig af nogle spørgsmål. Så siger de, jamen, hvor kommer du fra? Så siger jeg kommer fra Randers. Ja. Og så siger de, nej, men hvor stammer dine forældre fra? De stammer fra Iran, Persien. Født i 82 i en by, der hedder Shiraz. Og Shiraz har været hovedstaden op til flere gange i den persiske historie. Ja. Og der er omkring 5 millioner indbyggere. Ja. Der er også 5 millioner i Danmark. Så det er sådan den størrelse. Ja. Og så spørger de så ind til, hvornår jeg kom til Danmark. I 86 svarer jeg, og så synes de, at det er spændende. Så jeg ved ikke, jeg plejer at sige det, som det er. Jeg synes ikke, at det er sådan, der er mange danskere, de synes, at det er lidt eksotisk at stamme fra Asien, Mellemøsten. Men det er ikke lige noget, jeg sådan går så meget op i, men jeg går op i historie, fortid og nutid. Det er sådan noget helt andet, men det bliver sådan lidt formelt. Ja. Jeg siger ikke sådan, hvem jeg er på den måde. Altså det er heller ikke det, de spørger om. Nej. Hvis man gerne vil vide, hvem jeg er, så er der en masse kunstværker, som fortæller en historie, som jeg synes er vigtig, men jeg står selvfølgelig ikke sådan på frontlinjen. Det er værkerne, som fortæller en historie, som jeg synes er stærk, og jeg bruger også mig selv. Jeg bruger min egen krop til at gennemføre nogle værker. Det er faktisk, nu kører du lige ind i mit andet spørgsmål, fordi når du kigger rundt på dine egne værker, jeg kan se, at du har jo rigtig meget rundt omkring. Hvad er det vigtigste, du prøver at sige om Iran gennem din kunst? Hvis det kun er ét ord, der skal beskrive hele den proces, jeg har haft lige siden jeg kom ind på Det Jyske Kunstakademi til nu. Og den proces, den har altid eksisteret, men den er blevet stærkere, og der er en rød tråd i stort set alle mine værker. Ja. Og det er retfærdighed. Okay. Retfærdighed, det er noget, som alle kender til i forskellige niveauer, former og størrelser. Men når vi snakker om noget historisk, som har været ret
fantastisk, eller på vej til at blive fantastisk, som så er væltet til noget katastrofalt i 47 år, så er retfærdigheden en del af den fortælling, som jeg fortæller igennem mine værker. Altså, hvis vi skal prøve at uddybe ordet retfærdighed, mener du, at det er en uretfærdig hændelse, der er sket i 1979? Lige præcis, ja. Det er det islamiske kup, som har været en fejltagelse, og retfærdigheden vil jeg gerne blusse op og fortælle en historie. Altså, mine værker, de fortæller mere eller mindre den samme historie, bare på nogle andre niveauer, men den har også sådan et dansk, kontekst, og en persisk kontekst, som hænger sammen for mig. Ja. Fordi at jeg plejer at sige, at mit hjerte, det er persisk, fordi jeg er perser, oprindelse er fra Iran, og min hjerne, den er 100% dansk. Ja. Så jeg tænker dansk, men mit hjerte er i Iran. I Iran. Ja. Hvorfor er kunst efter din mening det stærkeste politiske sprog? Altså, du bruger det både i debat og i forskellige tiltag. Hvorfor synes du, at det er det stærkeste sprog? I stedet for sådan noget klassisk noget? Det er fordi, at i kunst, i den måde, altså nu tegner jeg også sådan noget, men alle mine hovedværker er politisk. Ja. Og mine hovedværker, det er, jeg har fundet ud af, at regimestater, teokratier, islamiske stater, de er bange for kunst. Altså, de er bange for kunstnere og deres kunst. Og det er der et utallige af eksempler på, at de simpelthen er bange for kunstnere. Ja. Fordi kunstnere har et meget bredt publikum. De har også, vi har et bredt publikum, hvor det ikke er nødvendigvis alle dem, som er enige med en, som ser, altså beskueren ser på værket. Og det jeg laver, det er jo så politisk kunst. Medierne kalder det for provokationer, men det hedder politisk kunst. Og det betyder bare, at kunstneren har nogle magtfulde redskaber, som er åbne spørgsmål til beskueren. Så det vil sige, det er ligegyldigt, om du er fra højrefløjen eller venstrefløjen. Du kan kigge på det samme værk og få to forskellige analyser ud af den. Kan du give et par konkrete eksempler på oplevelser, hændelser? Nu sidder jeg også og kigger lidt på mit spørgsmål, for ligesom at se, om jeg kan få det værksat ind i det. Men på mennesker, for eksempel i Iran, hvor de via kunsten er blevet udsat for anderledes form for blik eller kritik. Og hvordan har det været over for dig? Altså, Iran er jo et ret godt sted at starte, når man skal tale om kunst og kultur. Der har altid i den iranske historie været kritikere. Digtere, poeter, forfattere og billedkunstnere, og jeg skal komme efter dig, skal jeg. Men hvis vi spoler tiden tilbage til bare sådan 5 år siden, så har der været en del kunstnere fra Kunstakademiet. I Iran hedder det ikke akademiet, men det hedder bare universitetet. De er blevet anholdt og fængslet, og nogle er blevet udsat for massiv tortur, fordi de har udtrykt sig på en måde, hvor regimet bliver bange for dem. Og grunden til, at regimet bliver bange for kunstnere, det er fordi kunstnere har den magt til at fortælle
en fortælling, som regimet ikke har herre over. Ja. De har ingen kontrol på kunst. Og det er også derfor, at det er vigtigt, at kunsten aldrig nogensinde bliver censureret. Teokratiske, islamiske eller andre regimestater, de er bange for kunsten, fordi kunsten har ikke noget facitliste. Ja. Så det der med, at der er noget, der er flydende, det kan mullaherne i Teheran overhovedet ikke snuppe. Nej. De kan ikke gribe problematikken. Den bliver ved med at leve. Spas nok, at et kunstnerisk Iran, som det nu er, igennem 1000 år historie, selv byen, som Shiraz du kommer fra, er også kendt for kunstens by. Ja. Der formår de jo ikke at kvæle den. Den er jo så stærk, den er så dybt i vores rødder, eller i rødderne af kultur, som er en del af vores kulturarv. Hvordan manøvrer du? Altså oplever du selv trusler herhjemme i Danmark? Ja, altså det er jo normalt, kan man sige, med de sociale medier, at der er simpelthen en gruppe af mennesker, og den er meget specifik gruppering. De kan simpelthen ikke lide noget, de ikke kan forstå. Ja. Og det var sagt meget pædagogisk. Kan du give et par konkrete eksempler på oplevelser, hændelser af almindelige mennesker i Iran, som bliver udsat for grimheder? Ja. Fordi jeg ved jo også, at du har været udsat for det selv her i Danmark. Og du har jo lige været inde omkring, at kunst er tabubelagt, fordi det er svært for dem at forstå. Det er et magtredskab, som de ikke kan forhindre. Men du har jo en stemme, og du er jo en stemme, som bliver lyttet til. Men jeg tænker, der må også være noget dialog mellem kunstnere og Iran, som kan give dig noget indblik i, hvad der foregår. Ja, selvfølgelig. Jeg følger rigtig meget, hvad der sker på den, censurerede scene i Iran. Og det er jo løbende, at kunstnere, musikere, forfattere, digtere, poeter, filminstruktører, de bliver fængslet. Fordi at regimet er bange for folk, der laver kunst. Fordi de kan ikke håndtere det. Det er kunst af flydende. Ja. Det er fra mund til mund bevægelse. Det er fra øje og mund. Så det er de bange for. Ja. Og det er ikke det første regime, der er bange for kunst. Det er alle teokratiske stater, diktaturstater. Hvad enten det er islam, eller Sydkorea, eller alle de der. De er simpelthen bange for kunstnere, fordi at kunstnere har altid et publikum. Og beskueren, som er publikum, de bringer jo, budskabet videre. Yeah. Det kan man jo også se i den frie verden. De skriver om kunst. De skriver også om politisk kunst. Så de er simpelthen bange for kunstnere. Og også fordi, de ved aldrig, hvor de har kunstnerne. Jeg kan så fortælle om, hvordan nogle af de her kunstnere nede i Iran opererer. De kan jo ikke gå ud med navn. Nej. Eller ansigt. Men noget af det mest fantastiske, som jeg har set her i de sidste par år, det er, at jeg ved ikke, om det er en kunstnergruppe, eller om det er en person. Og jeg ved heller ikke kønnet, om det er en kvinde eller en mand. Men den her kunstner har hældt rød maling i de her skulpturer, hvor der har været vand. Okay. Og det synes jeg, at det giver et ret flot visuelt og politisk budskab. Så det fosser ud med rød maling? Ja.
du kender jo godt i Iran, der er en masse parker, hvor de har skulpturer i midten af sådan et bassin. Ja. Så den her kunstner har simpelthen hældt rød maling i selve bassinet. Og det kan jo så symbolisere kærlighed, men det ved vi godt, det gør det ikke i det her, hvad skal man sige. På det tidspunkt, at det blev lavet i flere forskellige byer, det var under kvindeliv, frihed bevægelsen. Ja. Og jeg synes, det var et fantastisk budskab. Det er et stumt budskab, fordi man står ikke op og råber, man står ikke op og læser en tekst, man gør ikke noget. Det er et visuelt budskab, som jeg synes er ret stærkt. Og i den iranske kontekst, som altså bliver lavet i Iran, det gør det bare endnu mere stærkere. Fordi vi ved jo godt, at budskabet var, at regimet slår iranere ihjel. Absolut. Det er jo sådan blodets farve. Inden det her interview, der havde vi jo en snak, og jeg husker ordret, at du talte om hjernevask og Khomeinis pensum. Ja. Jeg synes, det lød så fedt. Hvordan har det helt konkret påvirket flere generationer iranere? Og hvordan prøver du at rive tæppet ned i forhold til dit værk og din kunst? Det er rigtig set i bagspejlet, at islam for 200 år siden har prøvet på at fratage iranerne vores iranske identitet. Både sproget, vores kulturarv og også vores religion, altså Zarathustra-religionen. De har simpelthen prøvet på at tie os ihjel. De har prøvet på at underkue en hel befolkning, et helt samfund. Ja. Men det har bare ikke lykkedes dem. Og det er det, som set i bagspejlet, jeg synes, det er så fantastisk, at de igen og igen flere af de her mullaher, diktatorer, som prøver på at underkue iranerne, men det kan ikke lade sig gøre. Nej. Og du ved jo godt, alle iranere, mere eller mindre, ved, at det er en opgave, der er stort set umulig. Fordi de har jo prøvet, da Khomeini han kuppede Iran i 79, der fik alle, skoleinstitutionerne og universiteterne et nyt pensum. Ja. Og det er sådan, pensummet er sådan lidt forskelligt, alt efter hvad for en uddannelse du får. Sådan noget. Ja. Men for eksempel folkeskolepensum, det var, at man skulle læse. Khomeini, han skrev jo digte. Ja. Sådan nogle sufi-digte og islamiske digte, sådan noget med solen er rød, og du ved, islam er god, og bla bla bla. Så virkelig så. Men jeg er glad for, at iranerne, de kender den sande islamiske identitet. Fordi i alle de år, hvor jeg har været aktiv, i alle de år, jeg har prøvet på at finde ud af, hvad der er hoved og hale i alt det her islamisk mullah-regime, det er, at iranerne, de tager pis på Khomeini og Khomeini og hans søn. Altså hele, strukturen i den islamiske republik Iran, de gør nar af det. Hån, spot og latterliggørelse. Det er sjovt, fordi jeg har jo skrevet et spørgsmål her, der hedder, iranerne er jo kendt for deres sorte humor. Fuldstændig. Og om du kunne lave eller fortælle historien om Khomeinis død og kisten, fordi den var vi også lidt inde over. Og hvordan den historie siger, hvordan iranerne gør grin med magten. Det er du jo rigtig godt i gang med. Det ligger jo så dybt i vores verden. DNA, ja. Altså, iranerne har haft. Det er lidt sjovt, fordi Iran er jo placeret det omringet af alle mulige islamiske lande. Ja. Men Iran, det er meget fascinerende at se, at iranerne har bevaret stort set
hele deres kultur, altså kulturarv. Og selvom vi er blevet undertrykt, så har vi altid haft den. Hvad skal man sige, i husets 4 vægge. Ikke? Det har foregået altså indenfor, og ikke så meget ude i offentligheden, fordi der kan man risikere at miste livet. Ja. Og det bliver mere og mere ekstremt. Fuldstændig. Altså, ja, det sjove det er, at jeg ved ikke, om du har set alle mine værker, men mine hovedværker, som er politiske, men det er jo ekstremt satirisk, hvor jeg bruger islamiske, men også persisk sort humor blandet sammen med dansk. Og det giver bare sådan et, altså for mig er det helt perfekt, fordi jeg bruger begge af mine identiteter i mine hovedværker. Ja. Altså for eksempel bare Rivjernet. Ikke? Alle ved, den har du stående derovre, ja. Alle ved, hvad et rivjern er. Ja. Det er ligegyldigt, altså om du er fra underklassen, overklassen, mellemklassen, et lille barn ved, hvad et rivjern er. Altså det sidder sådan indgroet i vores hjerne, at alle ved, hvad et rivjern er. Et rivjern på dansk, det er faktisk et gammelt slangord for kælling. Ja, det er rivjern. Ja. Det er et godt sønderjysk. Man kan sige, dit dumme rivjern, eller fucking rivjern. Den har jeg hørt, Så det er lidt sjovt, fordi altså for mig er det der med at finde slangord, humor og symboler, det er det, der er det mest kraftfulde. Og det er det, som mullaherne ikke kan lide. Nej. De kan ikke gribe den. De er simpelthen bange for det, og så også især fordi jeg er kvinde. Ja. Jeg har også lavet en anden performance, hvor jeg farvede noget symbolsk under 4 tæpper. Og selve kost, det var så en meget speciel kost, kan man sige. Men selve, altså en kost, det er jo også et slangord for en kælling. En kælling, en fucking kost. Ikke? Ja, vi skal hoppe lidt. Ja. Vi skal lige høre et lille klip fra Shahens sidste tale, fordi ham vil vi også gerne tale om. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad dine tanker er omkring det. Man begyndte at kalde ham diktatoren efterfølgende. Og hvornår bliver ordet egentlig misbrugt og sådan ting. Så lad os lige prøve at afspille det her klip. Whenever we were ready. Dear nation of Iran, in the open political atmosphere that has gradually emerged over the past 2 years, you, the Iranian people, have risen against oppression and corruption. The revolution of the Iranian nation cannot but be endorsed by me, as the King of Iran and as an Iranian individual. Unfortunately, alongside this revolution, conspiracies and the exploitation of your emotions and anger by others have also brought about chaos, turmoil, and rebellion. The wave of strikes, many of which were justified, has recently changed its nature and direction, paralyzing the wheels of the country's economy and the people's daily lives. And even the flow of oil, upon which the nation's life depends, has been cut off, bringing daily transportation and the provision of basic necessities for the people to a standstill. Insecurity, unrest, riots, and bloodshed in many parts of our homeland have reached a point that threatens the country's independence.
The tragic events that set the capital ablaze yesterday are no longer sustainable or tolerable for the people and the country. Following the government's resignation, and to prevent the disintegration of the country and the destruction of national unity, to prevent the collapse into chaos, turmoil, and bloodshed, and in order to establish the rule of law and restore order and tranquility, I exerted all my efforts to form a coalition government, and only when it became clear that such a coalition was not possible, I was compelled to appoint a temporary government. I am aware that in the name of preventing chaos and turmoil, there is a possibility that the mistakes of the past, pressure, and repression may be repeated. I am aware that some may feel that in the name of national interests and the country's progress, and by exerting pressure, there is a risk that the unholy alliance of financial and political corruption will be repeated. But as your king, I repeat my oath once again before the Iranian nation, and I commit myself that the mistakes of the past, lawlessness, oppression, and corruption will not be repeated, and that, in fact, these errors will be compensated for in every respect. I commit that after restoring order and tranquility, as soon as possible, a national government will be formed to establish basic freedoms and conduct free elections. So that the Constitution, which is the blood price of the constitutional revolution, may be fully implemented. I, too, have heard the message of your revolution, people of Iran. I am the guardian of the constitutional monarchy, which is a divine trust bestowed upon the king by the nation, and I guarantee what you have sacrificed to achieve. I guarantee that the future government of Iran will be based on the constitution, social justice, and the national will, free from tyranny, oppression, and corruption. In the current situation, the primary duty of the Imperial Armed Forces is to restore order and tranquility to prevent the collapse and disintegration of Iran. I hereby request the revered Ayatollahs and prominent scholars, who are the spiritual and religious leaders of society and guardians of Islam, especially the Shia faith, to strive for the preservation of the world's only Shia nation through their guidance and by calling the people to calm and order. I ask you, the youth and teenagers, to whom the future of Iran belongs, not to drag our homeland into blood and fire, and not to harm your own present or the tomorrow of Iran. I ask you, the political leaders of society, to set aside ideological differences and, mindful of our country's sensitive and exceptional historical situation, join forces to save our homeland. I ask all you workers, employees, and farmers who set the wheels of the country's economy in motion through your efforts to strive with even greater activity toward the preservation and restoration of our nation's economy. I ask all of you, my dear compatriots, that we think of Iran. We all think of Iran. In these historical moments, let us all think of Iran together. I hope that in the critical days ahead, Almighty God will grant us His grace and favor, and may He always be the hope and protector of the land and the people of Iran, inshallah. Når du hører ham, hvad tænker du så? Og hvornår efter din mening kan man kalde nogen eller en diktator? Og hvornår bliver det her ord misbrugt? Jeg kan jo have min mening, og synes, det bliver godt og vel misbrugt. Men ret interessant at høre dit også.
Altså, vi kan jo alle sammen have en holdning, en mening til, hvem der kan kaldes for en diktator. Men der findes jo rent faktisk altså et kriterie for, hvornår man må kalde en diktator for en diktator, eller en person for en diktator. Mm-hmm. Jeg mener ikke, at man kunne kalde Mohammad Reza Shah Pahlavi for en diktator. Nej. Fordi, og jeg kan godt komme med nogle forskellige, punkter i historien. Det er, at han var meget liberal. Ja. Og han var i gang med at modernisere Iran. Ja. Og han nåede desværre ikke at lave hans hvide revolution, som ikke var en revolution, men det var et program for reformer, for at gøre Iran stort. Udviklet. Ja. Men jeg mener, han kom rigtig meget. Han har lavet så meget for for det iranske samfund, og også for andre grupperinger, altså kurder, Loria og Baluchistan og alt muligt. Han blev desværre ikke færdig. Nej. Han lavede reformer, og min mor, hun var rent faktisk med til den hvide revolution, fordi hun var medicinstuderende og soldat under Shah, hvor de lavede små, lægeklinikker rundt omkring i landsbyerne, og underviste kvinder i hygiejne og sex og alle de der ting der har noget med sundhed at gøre. Ja. Han gav børn i folkeskolen mad. Altså, der var simpelthen gratis mad for børn. Og altså i 50'erne og i 60'erne, kan du komme med et eksempel på, hvem der var så fremme i skoene dengang? Altså, set i bagspejlet, altså Mohammad Reza Shah Pahlavi, han var eddermame meget langt fremme. Det var han. Altså, lige fra kvinders rettigheder til strukturen i samfundet. Han byggede så mange ting, hospitaler og institutioner, og han værnede om kunsten. Altså alle de der ting der, hvor man ikke rigtig sådan lægger mærke til det, men hvis man ligesom får det at vide, eller hvis man ser på historien, så havde han gjort rigtig meget. Ja. Han har bygget veje, og det havde hans far jo også, veje og togskinner, og moderniseret Iran på en måde, som ingen andre i Mellemøsten nogensinde havde gjort før. Ja. Altså, nu kan jeg ikke huske procentdelen, men da han startede den hvide revolution, og så indtil han var nødt til at flygte ud af landet, der var der ikke særlig mange iranere, der kunne læse og skrive. Nej, Altså, det eksploderede i folk, der var veluddannede. Det kan være, at du selv kan finde de der statistikker. Og det har jo gjort, at alle de mennesker fra hans tid og fra hans fars tid, fordi han var også meget, moderne, også i forhold til hans tid dengang. Ja. Han var meget progressiv. Han lavede også nogle ting, som man kan sige, at det var en fin linje, fordi hvad havde han? Atatürk. Han var jo også i gang med at modernisere. Ja. De var jo 3 venner på det. Der var en tidspunkt. Atatürk, Egyptens, præcis, ja. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Sadat, eller nej. Jeg kan heller ikke huske, men Egypten, men også den afghanske konge, som jeg heller ikke kan huske, hvad hedder. Ja. Så det var altså en tid, hvor man kunne se, at det kunne godt betale sig at modernisere Iran.
Men så, desværre nåede han jo aldrig at gennemføre Nej. planen. nej, desværre. Og han blev jo selvfølgelig, som vi ved, han valgte at gå. Han havde jo selvfølgelig mulighed for at gøre andet, men det gjorde han ikke. Og det bringer mig jo også til det, som du faktisk er meget klar over i dine taler, eller i de snakke, vi har haft, at Shane nåede jo aldrig at applicere. Nej, det gjorde han ikke, og det kommer jeg til. Skal vi ikke lige runde den der af med, hvorfor han ikke var en diktator? Ja. Man kan ikke være en diktator, hvis man går op i befolkningen, altså hans befolkning. Ja. Han gav folk gratis uddannelse, som han sendte til udlandet. Ja. Og det eneste, de sådan skulle skrive under på, det var, at de ville komme tilbage igen og bygge Iran op. Det er rigtigt. Ja. Han har uddannet så mange mennesker. Han har aldrig nogensinde været ligeglad med den iranske befolkning. Han har aldrig nogensinde haft nogle grupperinger, som han har set mere op til. Han har altid samlet de forskellige, minoriteter i Iran. Han har haft dem med i hans taler. Han har haft dem med i kulturlivet. Altså alle mulige, virkelig fantastiske ting. Kurderne havde deres eget sproglinje i universitetet og skolerne. Præcis. Ja. Altså de havde deres egen radiostation, tv-station. De havde deres egen, som de kunne læse kurdisk. Ja. Også på universitetet. Ja. De havde rent faktisk så mange, muligheder, som de ikke har længere. Ja. Og grunden til, jeg synes, det er vigtigt at se Shanes sidste tale, det er fordi, da jeg så Shanes sidste tale, jeg har i øvrigt også lavet et værk med Shanes sidste tale, og jeg bliver simpelthen så ked af det, hver gang jeg hører det. Selv efter så mange år, hvor jeg hørte den første gang. Jeg bliver simpelthen så ked af det. Og jeg bliver deprimeret. Men en af de ting, som jeg lagde mærke til i Shanes sidste tale, tv-tale, det er, at han aldrig nogensinde abdicerede. Ja. For at man skal abdicere, så skal man jo så skrive under på sådan en formel, jeg ved ikke, hvad det hedder, men man skal i hvert fald skrive under på, at man abdicerer. Sådan var det jo også med kejseren i Tyskland, da han abdicerede. Altså med andre ord, giver tronen videre. Er det det, abdicerer er? Eller står af tronen? Står af tronen, ja. Afgiver kald på tronen. Ja. Yes. Det gjorde han aldrig. Nej. Så vidt jeg har læst mig frem til, det er, at regeringen i Iran, det var faktisk dem, der skulle have Mohammad Reza Shah Pahlavis underskrift, for at han kunne abdicere. Men da Shahen han forlod Iran, det var vist den 16. januar 79, og så gik der ikke særlig lang tid, så Khomeini han kom, og så var der folkeafstemning i april måned, altså omkring 3 måneder efter Shahen han var nødt til at flygte ud af Iran, så var der folkeafstemning. Ja. Så den regering, den er jo så gået tabt, og Shahen han abdicerede aldrig. Ja. Jeg skal lige sige, for vores lyttere, som ikke ser det her på YouTube, men lytter på Spotify eller andre podcastkanaler, så siger hun folkeafstemning i gåsetegn. Ja. Yes. Ja. Ja. Jeg skal se, er der lys i din mic her? Yes. Godt. Ja. Og
man kan også tale om rigtig meget om den der latterlige folkeafstemning. Altså det var simpelthen så sindssygt et tidspunkt. Det kan vi godt være enige om. Ja. Lad os prøve at bevæge os over i, at kvæg han aldrig abdiceret, så går tronen automatisk til hans kone, Farah. Ja. Og hun er jo så dronning i dag. Så vi har jo faktisk en dronning. Og hele ideen om tronen formelt stadig eksisterer, også mens vi står her i dit galleri midt i København. Hvad bringer det frem? Det bringer håb og retfærdighed. Igen, ordet retfærdighed, det er meget vigtigt for mig. Og håb er også et ord, der er meget vigtigt for mig. Og det kan godt være, at der er nogen, der synes, nu bliver det lidt religiøst, men det må man gerne mene. Men håb fra hvert enkelt menneske, det giver retfærdighed. Fordi hvis man mister håbet, så er der ikke noget retfærdighed. Nej. Og jeg har stadigvæk tro, jeg har stadigvæk håb på, at Iran bliver frit igen. Ja. Fordi du ved, jeg ved, og alle andre ved også, at et diktaturstat varer aldrig. Det kan ikke vare for evigt. Spørgsmål om tid. Det er spørgsmål om tid, men vi ser faktisk, vi kan se afgrunden fra horisonten. Ja. Det kan rigtig mange iranere godt se, men vi ved godt, det ikke sker om en måned eller 6 måneder. Det tager lang tid, fordi i en revolution, der er der faser. Ja. Og jeg kan godt fortælle sådan, hvorfor jeg kalder den her, hvad skal man sige, periode af hvad der sker nede i Iran for en revolution. For det første var kvindeliv frihed bevægelsen ikke en revolution. Det var protester. Ja. Fordi der var ingen leder. Det er rigtigt. I Jobby Shaw, Sun Lion. ja, præcis. Sun and Lion Revolution, der er der en leder. Ja. Og derfor kan man godt kalde det for en revolution. Perfekt. Det bringer mig så til mit spørgsmål. Og der har jeg skrevet her, lad os tale om Reza Pahlavi. Eller Reza Pahlavi. Hvad repræsenterer han for dig? Hvad synes du er misforstået i dansk og europæisk medie om ham lige nu? Det er jo et emne, som jeg synes er ret vigtigt at belyse. Fordi der sidder jo stadigvæk nogle gamle piprygende mennesker og har et billede af monarkiet og kongedømme og hører navnet Pahlavi og tænker en vis retning. Hvad vil du fortælle danskerne? Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at hvis de spurgte en iraner, der rent faktisk var Pahlavi-tilhænger, altså tilhænger af et frit Iran, det er sådan, jeg ser Reza Pahlavi. Og også fordi Reza Pahlavi, han har ikke sagt, at han vil være konge. Nej. Han har adskillige gange i flere årtier sagt, at han vil ikke være konge, men han vil gerne se et frit Iran. Første gang jeg så en tale fra Reza Pahlavi, det var dengang han var ung. Du kan godt huske, da man stadigvæk boede hjemme, altså sådan i slutningen af 90'erne, der havde man, du ved, båndoptager, eller ikke bånd, VHS-bånd. Ja. Og min mor, hun havde sådan et VHS-bånd med en af hans taler. Og den var på engelsk. Jeg tror, altså der var nogen på persisk og på engelsk, men jeg kan huske tydeligt, den første jeg så, den var på engelsk. Og jeg synes, at der var noget i ham, hvor jeg synes, okay, det kan godt være, at Iran bliver frit igen.
og jeg har ikke været særlig gammel. Og så senere hen, da jeg så blev over 20, så har jeg jo set lidt mere af ham. Og jeg har også værker, hvor jeg har lavet noget om hans far. Ja. Jeg har læst 2 af hans fars bøger. Og det har bare været en øjenåbner for mig, fordi lige pludselig så havde jeg argumenter. Hver gang der var nogen, der sagde, ja, men han var også hans far, han var også en tyran, og han var heller ikke en skid bedre end mullaherne og sådan noget. Der havde jeg ligesom nogle argumenter, som jeg kunne bruge, fordi førhen var jeg frustreret. Ja. Fordi jeg vidste ikke, hvad der var hoved og hale. Jeg vidste bare, at det var gode mennesker, men jeg havde ikke nogen argumenter. Og det er også derfor, det er så skide vigtigt at finde kilder, som man kan bruge til redskaber, hvis der er nogen, der kommer og prøver på at banke derned, verbalt, ikke? Men Pahlavi, en af de ting, som jeg værdsætter meget, det er, at han har i alle disse år sagt det samme. Altså man ved, hvor man har ham henne. Han har ikke gået flere forskellige linjer eller retninger. Han har gået mod en retning, og det er retfærdighed for den iranske befolkning. Han er den sande leder, og han er også, jeg anser ham også som min leder. Ja. Og det er jo klart, at han er en stærk leder. Og jeg har altid stået ved, at han er også min leder. Jeg er også en pro-Shah. Men han har jo så i samarbejde med masser af dygtige fagfolk og eksperter, hvilket han selv jo også er, lavet det, der hedder The Prosperity Project, en 100-dages plan. Efter regimets fald. Ja. Kan du sætte nogle ord på, hvad du mener, de vigtigste elementer er i den plan? Ja, for udviklingen af en reel ny Iran. Ja. For det første, så der er faktisk også flere forskellige søjler, men det der med, at samfundet bliver stabiliseret, institutionerne, de bliver frigjorte fra det islamiske, ikke kun institutionerne, men hele byrummet bliver fjernet, de fjerner alt, alt propaganda. Ja. De fjerner alle islamiske regler. De fjerner sharia-lovgivning. Og så økonomien, hvor at folk de rent faktisk har råd til at leve og få mad på bordet. Ja. Frigør institutionerne, sådan at de ikke bliver hjernevasket længere. Frigør dem fra, også frigør religion og stat. Altså skabe en sekulært Iran. Ja. Og så faktisk det, som jeg synes er allervigtigst, hvis du spørger mig, det er, at iranerne efter 4 måneder selv kan bestemme. Der skal være en folkeafstemning efter 4 måneder, hvor de kan stemme, om de vil have et styreform, som vi har i Danmark, altså med et monarki og en regering, eller sådan et styre som Tyskland med en præsident. En republik. Republik, ja. Vi talte jo om det før, det her. Der er jo i Iran sådan nogle grupperinger. Ja. Der findes jo dem, som går ind for monarkiet, og så findes der jo også dem, som går ind for republik. Ja. Et republik. Men så findes der også en lille gruppe. Ja. Hvad vil du kalde dem? Så jeg ikke sætter en label på. Ja. Som sagt, monarki-gruppen, dem, der er i monarki-bevægelsen, som gerne vil have et monarki. Som ligner? Som ligner Danmark. Ja. Og det sjove det er, at Pahlavis
far, Mohammad Reza Shah Pahlavi, han har rent faktisk skrevet i en af hans bøger, at han er meget inspireret af dansk, hvad skal man sige, strukturen. Okay. Det der med regering og Altså et parlamentarisk præcis, ja. monarki, hvis man... Ja. Det prøvede han jo egentlig også at lave, men han havde ikke særlig meget at rykke i, fordi den gamle forfatning, den var altså heller ikke god. Det er så en helt anden historie. Men Pahlavi-tilhængerne, det er den allerstørste gruppe i Iran. Så den næststørste gruppe, det er republik-tilhængerne, som gerne vil have en styreform som i Tyskland. Og så er der, som du selv siger, en lille mikrofobisk størrelse, og det er faktisk under 4%, vi taler om, Okay. som er regimetilhængere. Okay. For at gøre det ganske kort, hvordan kan den lille mikroskopiske regimetilhænger have så meget magt? Jamen det har de simpelthen, fordi at regimet i Iran, det er jo, hvad skal man sige, lavet, den er jo formet sådan, at det er mindretallet, der har magten. Det er jo altså et teokratisk regime, altså et teokratisk styre. Det er altid et mindretal, der har magten, og de bevarer magten ved at slå alle andre, der siger noget andet oven i hovedet. Og det var også mildt sagt, altså, men regimet i Iran, de dræber folk. Ja. Det står altså mere eller mindre i deres, hvad skal man sige, love og regler, at man skal dræbe fjenden, der er Islamisk Republik modstander. Ja. Og man skal ikke, rent faktisk ikke kun såre dem, men man skal dræbe dem. Altså, man skal gå efter dem for at dræbe dem. Okay. Det er jo godt. Det er jo vel, man kan ikke sige det, udtrykke det dybere end dræbe dem. Dræbe dem, ja. Og der findes avisudklip, muligvis kan man også godt finde det på nettet, at Musavi, ham der rent faktisk har siddet i husarrest, men han blev sjovt nok løsladt her for et par uger siden. Okay. Han har rent faktisk, hvad skal man sige, i slutningen af 81 eller 82, udtalt sig, at man skal slå fjenden ihjel, fordi det er islamiske regler. Så et teokratisk islamisk styre, det er altid altså mindretallet, der undertrykker en hel befolkning, så de kan sidde på frugterne. Ja. Og det har de jo gjort i snart 48 år. Ja. Men vi kan jo se, at der er revner i væggen. Ja. Og de revner, de kan ikke, hvad skal man sige, lappes længere. Eller spartles i godt. Nej. Yes. Så hvis vi prøver at gå en lille smule tilbage, du nævnte ganske kort det her med, at man har forsøgt, jeg tror det var Mohammad Reza Pahlavi, som forsøgte at skabe et parlamentarisk monarki. Og hvis vi så tager det sådan til kontekst, Danmark, når du kigger ud fra Iran til Danmark, hvordan oplever man så Danmarks stilhed og politikernes arrogance i forhold til Iran? Hvorfor er der så meget mute? Det er meget interessant, du siger den der arrogance, men det er ikke kun politikerne. Der er jo selvfølgelig nogle politikere fra hvad skal man sige, en fløj, som alle andre ikke kan lide, som kommer og holder taler, når der er iranske demonstrationer. Men arrogancen, den er simpelthen, altså den er så, altså for mig, at det bliver lidt en irritation for mig, fordi det er ligegyldigt, om jeg er til private kom sammen, altså private fester, til når jeg er i byen, eller når man er på, altså online, så er der altid nogen, der
der ikke lytter efter, men gerne selv vil sige, når Trump han er også bare en stor kraftidiot, og han kommer ikke til at gøre noget som helst, så lad være med at tro på ham. Enten det, eller så får jeg at vide, at Shahen, han var en diktator, og det er jo heller ikke godt. Og så er det sådan lidt, du ved, skal jeg virkelig puste mig op, eller skal jeg bare tælle til 10? Nogle gange, så kommer jeg altså til at puste mig op, fordi jeg synes faktisk, det er skide irriterende. At de bare, altså, kender du de der personer, de siger bare noget, fordi de har hørt det, eller læst det et eller andet sted. Ja, og så undersøger de ikke, om det er altså rigtigt, det de rent faktisk prøver på at formidle videre, eller om det er fup. Ja. Men det er de skide ligeglade med, og det er der, hvor min irritation den ligger. Ja. Og også det der med, så prøver jeg sådan at tale om iranernes lidelser, der sker lige nu, fordi at i medierne, der står der, at bare på 2 dage i januar, den 8. og 9. januar, der blev der myrdet over 30.000. Men det tal er blevet langt højere. Ja, vi nærmer os 100.000. Præcis, 100.000. Og der er flere læger og sygeplejersker, der har berettet om alle de her hændelser. Så sidder jeg og forklarer dem, hvad der sker nede i mit fødeland. Og så, det er ligesom om, sådan per automatik, så får jeg at vide, at Shahen, han var en diktator, og han var ikke en skid bedre. Og så får jeg også at vide, at Trump, han er en kraftidiot. Imens jeg sidder og fortæller om iranernes lidelser, og hvor meget de rent faktisk, altså det her ønske om at opnå frihed, hvor meget det betyder for vores identitet, og altså for deres identitet, dem der lever nede i Iran. Altså det er virker som en blockout. Fuldstændig. Man er ikke interesseret i at høre det. Nu har jeg set politikere som blandt andet Ida Auken være aktiv i kvinde Women Life Freedom episoden. Og nogle gange så synes jeg, det virker som om, der er en form for dobbeltspil. Du kan stille dig op på en scene foran tusindvis af iranere og sige, vi hører jer, men lige så snart altså folk, der er pro-Shahen, snakker, så bliver de lukket. Ja. Hvad går det ud på? Det er faktisk sjovt, du nævner Ida Auken. Jeg var jo til en iransk demonstration foran Christiansborg, og Ida Auken, hun var en af dem, der var blevet inviteret til at holde en tale. Og hun holdt meget sådan lidt, meget normal tale. Og så i talen, der sagde hun også, at vi skulle jo respektere, hvad der kommer efter det her regimefald. Og vi skal også respektere dem, der... altså nu kan jeg jo ikke huske, hvad hun sagde ordret. Nej. Men hendes pointe, det var, at vi skulle også respektere dem, der ikke var Pahlavi-tilhængere. Og det var bare sådan, altså jeg stod bare og tænkte, what the fuck, altså hvorfor siger hun det til et iransk publikum, der er kommet, det var fuldstændig off-topic, og jeg kan huske, at der stod en ældre iransk dame ved siden af mig, og hun blev bare pisse sur. Hun sagde, det er fordi Ida Auken, hun sagde, jamen der har jo ikke været noget demokrati i Iran nogensinde nærmest, ikke? Og så hende den ældre dame, jeg stod ved siden af, så sagde hun sådan, hvad snakker hun om? Vi havde demokrati før 79. Hun blev virkelig rasende. Ja. Og hun stod også bandet på persisk, og så undskyldte hun over for mig, at hun bandede på persisk, og så sagde jeg bare, at du skal ikke holde dig tilbage, fordi jeg forstår dig 100%. Ja. Og så en af mine andre iranske venner, han gik over til Ida Auken, fordi han gerne ville tage et billede sammen med hende, og så havde han sådan et billede af Reza Pahlavi, og så sagde hun sådan, jeg skal ikke med på nogle billeder, hvor kronprinsen er på, fordi
Jeg kender jo en, som er blevet tortureret af shahen. Og jeg var sådan, hold nu op. Hold nu op. Ja. Shahen, han er død for langt, altså for flere årtier siden. Ja. Hvad er det, du snakker om? Altså, det var det, som... jeg var til stede, men ikke til stede på det tidspunkt, hvor min iranske ven spurgte hende om det her billede. Ja. Men han forklarede mig det senere, at han var sådan, du ved, udsat for det her. Og det kan jeg da godt forstå. Altså, så bliver man sådan lidt, hvor man bare tænker, hvorfor har du overhovedet sagt ja til den her invitation? Det er sådan nedgør folk, der rent faktisk står og det eneste, hvad skal man sige, ønske man har, det er, at Iran bliver frit. Præcis. Og så piller hun bare ved det hele. Altså, og hvad kunne sådan interesse være? Altså, går du ikke ind for frihed? Går du ikke ind for menneskerettigheder? Går du ikke ind for... Hun er bange. Hun er bange for, at der er nogen, der skal klandre hende for, at hun holder med nogle diktatorer. Altså, jeg kender også en kvinde, som har ringet rundt til de forskellige politikere på Christiansborg for at høre, om de havde lyst til at komme og holde en tale. Stort set faktisk alle dem på Rød Blok, de spurgte ind til, om der ville være nogle Pahlavi-tilhængere og Pahlavi-flag. For hvis der var, så ville de takke nej. Okay, så hvis der var en Sun Lion flag, så vil, altså den originale flag. Præcis, det originale flag. Så vil man ikke, okay. Nej. Og nu hvor vi er om det, så lad os tale om den her originale flag versus det islamiske flag. Hvorfor er det så vigtigt for dig? Og hvad siger det om de danske politikere, når vi skal møde op til en demonstration med hvilket flag? Altså. Jamen, jeg synes, det er altså ikke nok med, at det er smagløst og håbløst, fordi hvor man bare tænker, okay, hvordan forklarer jeg de her politikere, hvordan landet det står? Det her flag, det gamle persiske flag, det har en historie. Det er flere tusind år gammelt. Og selve, hvad skal man sige, symbolet, det er blevet ændret nogle gange, men det har altid været sådan. Der har været andre perioder, hvor det har været en ørn i stedet for, og så videre, og så videre. Ja. Men det her symbol, der er på flaget, det er kulturarv. Ja. Og det har en vigtig historie. Og det er den, som danske politikere ikke anerkender, fordi de ikke kender historien. Ja. Og det er også det der med, det er jo heller ikke lige noget, man kan google sig frem til, eller spørge AI. Man skal rent faktisk dykke ned i historiebøgerne, for at få, hvad skal man sige, en forståelse for, hvor meget det her flag, det har noget at gøre med frigørelse, og den persiske identitet og kultur. Ja. Det, for mig er det meget vigtigt. Ja, det sætter jeg pris på. Og det er også det der med, at det islamiske flag, det er 47 år gammelt, versus det her persiske flag, som har et hav af historie bag sig. Ja. Altså flere tusind år gammelt, ikke? I hvert fald 3500 år. Ja, lige det her, som er på det her monarki-flag. Ja. Hvis vi vender tilbage til galleriet her, hvordan bruger du dit kunst, memes, humor og de sociale medier til at nå direkte ud til Gen Z i Iran? Det har jeg jo faktisk allerede gjort med min performance foran den iranske ambassade i 2023, tror jeg nok det var, i 2023, hvor at jeg performede. Ja. Det var en performance, som blev videooptaget, altså til dokumentation. Det var, at faktisk det her cafébord, hvor din computer står på, den blev brugt til min performance, hvor jeg havde en koran, et rivejern,
cafébordet og en grøn urne. Okay. Og det er jo meget satirisk. Mm. Ikke? Der er jo ikke nogen i verden, der har stået foran det iranske, regime eller ambassade i København og revet en hel koran på et rivejern, og så proppet alt det, jeg havde revet i stykker, ned i den grønne urne. Ja. Og lytterne sidder nok og tænker, hvorfor en urne, og hvorfor skal den være grøn? Det er simpelthen, fordi der er også en masse symboler, der er inde i hvert element, som jeg har brugt i selve min performance. Det er en urne. Altså i moderne samfund, der får man selv lov til at bestemme, hvordan man skal begraves. Ja. Nogle vælger, altså det er jo meget sådan europæisk, at blive brændt. Ja. Og farven grøn, det er jo en islamisk farve. Det er Muhammeds farve. Så jeg vælger jo at sætte Koranen til hvile på en europæisk måde. Aha. I den islamiske farve. Okay. I den forbindelse så blev selve performancen optaget, og så offentliggjorde jeg den bare på min YouTube-kanal, og så gik der simpelthen ikke lang tid, før den blev spredt ud over det hele. Altså flere islamiske tv-stationer havde fortalt om den her performance, men de kaldte det jo ikke for en performance, de kaldte det for et angreb på Koranen. Og den blev simpelthen, altså jeg havde aldrig nogensinde i min vildeste fantasi tænkt tanken, at den ville brede sig så meget. Min mand, han er journalist, og han havde på det tidspunkt sådan et program, hvor den kunne måle, hvor meget omtale, medieomtale, og hvor meget videoen blev spredt og sådan noget. Videospredning, både på sociale medier og andre platforme osv., og også artikler, den blev simpelthen spredt over 1 milliard gange. Wow, så må man i hvert fald sige, at den nåede ud til det iranske Gen Z-publikum. Præcis. Selvom at Iran censurerer rigtig meget, så kan Gen Z-generationen godt selv finde ud af at finde det, de gerne vil finde på de sociale medier. Ja. Så jeg har faktisk også fået henvendelser fra lige præcis fra generation, altså Gen Z-generationen. Det er primært piger, Ja. som er sådan nogen, som danser og rent faktisk går op i at være ligesom alle andre teenager i Vesten, i USA. Det bringer mig til mit spørgsmål. Hvad vil generation Z i Iran? Ja, det kan jeg godt fortælle dig, og det er meget kort, fordi deres budskab er så, den er let at forstå. De vil have det andre teenager, de har i Vesten og i USA. Nå, solen og løven, den vil altså ned. Det kommer den ikke. Nej, det kommer den ikke. Jeg gør den lige sådan her, så den ikke... Det er øvrigt en, som jeg må købe. Selvfølgelig. De vil simpelthen bestemme over deres eget liv, bestemme over deres egen krop. De vil simpelthen bare være med til at bygge et samfund op og have en holdning og mening og en stemme. Det er det, Gen Z-generationen har været fattelig gode til. Og vi har set det i flere årtier, at Gen Z-generationen, det er dem, der ikke respekterer, at de skal tie. Og det kan man jo også se med alle de mennesker, der var ude at demonstrere
der var jo selvfølgelig også ældre fra den ældre generation, men Gen Z-generationen, de var overalt i bybilledet. Det er desværre også dem, som vi har mistet en del af. Præcis. De har simpelthen slået så mange revolutionsfolk ihjel. Jeg bliver deprimeret hver gang jeg ser et nyt billede af en ny Gen Z-generation med en kort tekst, navn, alder og hvad skal man sige, måske et billede. Jeg bliver så deprimeret. Ja. Det er også en tragedie, hvad vi har været vidne til. Ja, det er en stor del af de unge, som simpelthen er blevet massakret med militærisk artilleri. Ja. Men Firuze, tak fordi jeg måtte besøge dig i dit galleri. Ja. Det har været fantastisk at både høre din historie, se noget af dine værker. Og jeg håber, at jeg får lov til at interviewe dig på et andet tidspunkt igen. Ja. Vi har jo rigtig mange emner, som vi har talt om, som vi slet ikke har optaget endnu. Ja. Ej, vi har meget at snakke om. Jeg er først lige varmet op. Jeg er bedst efter 3 timer. Ja. Men jeg tænker, at vi kan tage det i flere etaper, hvor vi kan dykke ned i andre aspekter. Ja. Vi kunne snakke FIFA, vi kunne snakke Trump og Iran og Israel og Rumænien og historien om hans kiste, som vi skal have på et andet tidspunkt. Ja. Men på nuværende tidspunkt, så vil jeg i hvert fald sige tusind tak for din tid. Selv tak. Det var godt, du lige fangede mig i kødbyen. Ja, absolut. Efter du ikke svarede. Ja.